Jeg er her stadig. Så er det altså tilbage til at vlogge. Og hvad er det så sket i mellemtiden? Jeg startede på studio på UX. Jeg er begyndt at træne. Der er kommet nye iPhones. Jeg har ikke fået nogen. Der er kommet nyt Apple Watch. Jeg har ikke fået noget. Jeg er begyndt at drikke Carlsberg Sport. Ellers er det hele ved det gamle. Og jeg er lige kommet hjem nu. Det vil sige, at der skal lige kigges på Alexa. Og så ikke andet egentlig. Men nu er det bare i gang. Så lige en filmanbefaling. Her fandt jeg sig i tirkugler. Denne her film. Den har jeg ikke på Blu-ray. Bingo. Den her film, Kingsman The Secret Service, den udkom for 2 år siden. Det synes jeg er en mega fed film. Og for nylig, der udkom opfølgeren til The Secret Service, nemlig Kingsman The Golden Circle. Og den har jeg været inde at se. Og den er mega fed. Jeg vil sige for dem, at hvis man kan lide den her, og man synes den er fed, så kan man også godt lide toren. Og så, hvis man er med på humoren i den her, og det er al humoren, vil jeg mærke. Hvad fanden er det der? Så kan du godt, så er den okay. Der er nogle ting. Ham der hedder, og det er ikke engang en spoiler, ham der. Han dør i etteren, han er med i toeren. Det er ikke en spoiler, fordi han er med i traileren, og det ved man. Det er selvfølgelig et spoiler, hvis man ikke kan se det. Ej, det er det faktisk stadigvæk ikke. Min yndlingspodcast, den hedder Har en Duo. Det er Elias Elliot og Jacob E. Hensley, som laver den. Og de har også anmeldt den her. De har kun givet den 2 stjerner. Spoiler, hvis man ikke har hørt det afsnit endnu. Og jeg er egentlig altid enig i deres anmeldelser. Har været det sådan hele tiden faktisk. Ja, lige undtagen den her. Jeg synes, den er mega fed. Jeg tror, det smager. Jeg tror, det kommer an på, hvordan ens humor ligger. Jeg tror også, det kommer lidt an på, hvordan ens smager. Det er en action. Der er også nogen, der siger, det er en komedie. Der er også nogen, der siger, det er en thriller. Jeg vil kalde det for en action-komedie. Men det, der er bare nogle sjove ting. Så en filmanbefaling. Hvis ikke man har set Kingsman The Secret Service, se den. Og hvis man synes, den er mega fed, så tag ind og se toren, der har premiere, der har premiere og går i biograf nu, så. Tjek det for noget, tjek det. Bare lige for at få en afslutning på, fordi der er ikke mere. Så husk at opdatere din telefon i iOS 11, watchOS 4 og tvOS 11 kom sidste tirsdag. Og i aften kl. 19, jeg ved ikke, hvornår jeg lægger det her ud. Den 25. det er i dag, i går eller hvor, i morgen, eller ja, er også kommet. Så opdater. Eller måske vent lidt. Det er bare en opbygning. Og så ses vi i morgen. Tænk anderledes.